mowing. How does that look good? Dicky. Godmorgen venner, og velkommen til den her video. Jeg er lige på vej ind for at finde en solhat til Elvira, fordi vi sidder udenfor og spiser morgenmad, og der er dejlig solskin her. Jeg er på sommerferie med Mark og Elvira selvfølgelig, og mine forældre og min lille søster og hendes kæreste. Og vi har taget en uge til Mallorca for at slappe af og solbade og hygge os og have det dejligt. Men nu sidder vi lige og får lidt morgenmad, og så vil jeg egentlig bare tage mit kamera med rundt i dag og vise jer lidt fra Mallorca og hvad vi render og laver. Godmorgen, skat. Godmorgen. Gør det så god lur? Det blev til halvanden times lur for Elviras vedkommende, så nu vil vi hoppe i badetøjet og få solcreme på og komme op til poolen til de andre, og så skal vi en tur ned på stranden også og have en dukkert i dag. Yeah. Det er så dejligt. Så har vi lige fået lidt frokost, og Elvira hun tager sig en lille lur inde på min forældres værelse. Så jeg vil lige vise jer nogle af de mest uundværlige ting, som vi har med til Elvira her på vores rejse. Det er Elviras første rejse og første ferie, og derfor er det jo sjovt nok også vores første ferie som familie, hvor vi rejser med en baby. Så der skulle være styr på en hel masse ting, som vi aldrig nogensinde har haft styr på, eller undersøgt, eller noget som helst før. Så jeg vil forsøge at give sådan et lille indblik i, hvad vi har taget med, som har været de mest uundværlige ting her på rejsen. Som jeg håber, at I kan bruge, hvis I selv skal rejse med baby, eller kender nogen, der skal. Man skal jo selvfølgelig have en masse bleer og vådservietter med, eller hvad man nu bruger til at skifte ble på ens baby. Og så kan jeg anbefale, at man tager sådan et lille net her, hvor man kan have alt inde i, så man faktisk bare lige kan smide den ned under klapvognen, eller i sin håndtaske, når man rejser, og så kan man bare lige snuppe den her med, når man skal skifte. Det fungerer sådan her. Så det er et underlag, som man kan skifte på, og så er der vådservietter og bleer herover, og så kan man også lige have en lille creme eller et eller andet i, hvis man skal det. Så det er faktisk bare det, vi har med, når vi er ude på restaurant eller i flyet eller et eller andet. Så kan jeg selvfølgelig også anbefale, at man har en masse forskellig mad med hjemmefra, hvis nu det går helt galt med maden hernede, eller man ikke kan handle ind, eller man har en kræsen baby eller et eller andet. Vi har de her smoothies med fra Lubilu, som vi er rigtig glade for, de er økologiske, og så har vi også de her små grød med, som er lidt forskellige grøntsager. Det her er noget mashed potato og vegetables og minced beef. Og så har jeg også en med kylling og grøntsager. Og så har jeg også en med, som er banan og æble, så den er sådan lidt sødere i det. Og jeg har puttet dem i hver sin pose, hvis der nu går et eller andet galt i kufferten, eller når man er oppe i luften, og der bliver vakuum. Og selvfølgelig en masse vådservietter. Og så har jeg også den her hagesmæk med, som er mega smart. Den er sådan helt blød og gummi, så den kan egentlig bare foldes og fyldes så lidt som muligt ned i kufferten. Men så har den her lille skål hernede, så når
Elvira, hun sidder og spiser, og hun spytter noget ud eller taber noget, så lander det her. Så sidder man ikke og griser alt for meget på restaurant, eller ude på terrassen, eller ved bordet, eller hvor man nu sidder og spiser. Så den er mega, mega smart, og den er i sådan et materiale, så den er bare lige til at tørre af og vaske. Mega smart. Det næste, jeg lige vil vise jer, det er vores klapvogn, som er fra Upha Baby, og det er den her minimodel. Den er nemlig mega smart og fylder ingenting, når den er klappet sammen, og så vejer den heller ikke noget. Vi har lige sat en paraply på som en ekstra skygge, selvom der faktisk er sådan en kæmpe stor skygge på. Men når den skal klappe sammen, så skal man faktisk bare trække det her håndtag og så folde. Samtidig så fylder den så lidt her, og så er der også sådan et håndtag her, så man faktisk kan tage den over skulderen. Så hvis man nu er med et flyselskab, hvor man ikke kan få lov til at aflevere den, inden man går ind i flyet, så den ryger ned i bagagen, så kan man altså tage den med som sin håndbagage i stedet for. Det er faktisk på samme måde, når den bare skal slås op. Så skal man bare lige trække i en knap herude, og så bare trække den opad. Og så er den slået ud igen. Den er vi sindssygt glade for, fordi den bare er så nem og fylder ingenting, og så kører den bare vildt godt. Og så kan man bare lige trække ud her. Og så kommer den ned og ligger i sådan en lidt mere tilbagelænet position. Det er i hvert fald skidesmart. Vi kan i hvert fald anbefale at have sådan en lille, let klapvogn med, i stedet for sådan en stor en, som fylder både til transportdele, men også til når man er hernede, og den sådan skal være her, og vi skal rundt. Og så har vi også taget sådan et myggenet her med til barnevognen, til hvis hun står udenfor et sted og sover, så er der sikret mod insekter. Det næste, jeg vil vise jer, er den her mega smarte rejsehøjstol, som er super beskidt, fordi Elvira hun har siddet og spist mad og banan i den, så det skal I altså ikke lige tage af, men den er i hvert fald mega smart. Det er en rejsehøjstol, som man sætter fast på bordet sådan her, og den kan nærmest sidde på alle bordplader, fordi man bare kan justere i tykkelsen på bordet, og den sidder altså sindssygt godt fast. Den rykker sig overhovedet ikke ud af stedet, når man hiver og flår i den. Og den hænger egentlig bare ud i luften, og Elvira hun vejer 9 kilo og kan snildt sidde her. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad den går op til, men det kan I se nede via linket. Der er også sele i, så man kan spænde sin baby fast, hvis det er en lille vildbasse. Og den er bare sindssygt smart. Den er mega nem lige at klappe sammen, så den ikke fylder noget, og så kan man have den i sin kuffert. Og man kan faktisk også have den i sin taske, hvis man nu skal på restaurant, hvor de ikke har nogen højstole. Vi er vildt glade for, at vi har taget den med, fordi der er for eksempel ikke nogen højstole her på vores hotelværelse, eller på mine forældres. Jeg ved ikke, om man kan gå op i receptionen og bede om en eller låne en, men nu har vi i hvert fald vores egen med, så vi er altid sikre på, at Elvira hun kan sidde og spise med til bord. Det er nok også en af de ting, vi er allermest glade for, at vi selv har taget med. Godmorgen! Se, hvem der vågner. Den næste ting, jeg også vil anbefale, at man tager med, det er en vandflaske med sugerør, hvis ens barn ellers kan og vil bruge det. Nogle bruger selvfølgelig sutteflaske, og så skal man bare bruge det. Men vi er rigtig glade for en vandflaske med sugerør, fordi det drikker Elvira glædeligt af. Det var godt. Det var flot. Ej, var det dejligt. Den her havde engang en mariehøen på sig, men solcreme, vand, varme, alt muligt gjorde simpelthen, at den gled af og gik i stykker, så den fjernede jeg helt sådan, så Elvira hun ikke endte med at få noget af det i munden. Så det var engang en mariehøen drikkedunk, nu er det bare en rød drikkedunk. Det er i hvert fald et rigtig smart tip, så man er sikker på, at ens baby får nok væske i løbet af dagen. Jeg ammer hende stadigvæk, så hun får både almindelig mad og vand og smoothies. Og mælk hos mig. Så vil jeg selvfølgelig også anbefale UV-badetøj, som jeg har givet Elvira på tidligere i videoen. Elviras UV-badetøj er fra Petit Chéri, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Det er super lækkert og super fint. Og vi har også en solhat med UV-beskyttelse, og så har jeg også to andre solhatte med, som ikke er badetøj, men bare helt almindelige solhatte. Så lille bademus, så er vi klar til, at vi skal på stranden! Yeah!
Nå, vi er kommet tilbage fra restaurant. Og minigolf. Hej vloggen. Hej Kim. Og nu tror jeg, at jeg vil slutte den her vlog, inden det går helt amok. Og det er Galehus. Det her Galehus er helt slemt i aften. Så jeg tror, at jeg vil takke af for den her vlog. Og så vil vi sætte os ud på terrassen og hygge os lidt og prøve at se. Og min baby, hun kan falde i søvn. Klokken den er, jeg ved ikke engang, hvad klokken den er. 10. Den er snart 10. Så nu vil vi... Det er 2 timer tidligere, end hun plejer. Slukke for i dag. Tak fordi I har kigget med. Vi ses. Hej.